Jeg hedder Lotte Heise, og jeg vil egentlig bare gerne sige tak. Tak til den her sosu'er, der har torden ind og ud af mit hjem i 3,5 år, mens jeg var med til at passe min mor sammen med dem. Og tak, fordi jeg synes, det er fedt at være herude, hvor min mor bor i Kløkkers Have, hvor at personalet opfører sig om, min mor er helt normal, og et vidne og begæret menneske, som hun jo netop er. Og jeg tror, at det vigtigste for en god sosu er, at hun møder folk lige præcis der, hvor de er. Og her bliver min mor i hvert fald mødt.